Så er de andre sejlet videre. Og nu vil jeg prøve at gå rundt på mit nye territorie her. Jeg kan lige prøve at få lov at se lidt af det. Jeg har tænkt mig at prøve at gå lidt derned af. Og se om der er nogle spændende muligheder. Træsituationen ser i hvert fald fornuftig ud. Der er både birketræ og nåletræ, og der ligger også en masse nede. Så når jeg får brug for at lave bål, så bliver det ikke noget problem at sætte ud til. Også en masse dejligt tørt græs. Men nu går jeg lige en lille tur, og så viser jeg, når jeg finder noget spændende. Nu har jeg prøvet at gå lidt herned af. Og kystlinjen er indtil videre bare meget af det samme. Der er masser af tørt græs til at tænde op med. Så er der det dejlige vandstykke herude. Og så er der en masse klipper. Indtil videre har jeg ikke rigtig kunne finde noget jord. Så jeg har fundet et par spots på klipperne, hvor jeg godt kan forsvare at tænde bål. Men jeg tror sgu, jeg prøver at gå lidt ind i skoven og se, om det ikke bliver bedre derinde. Vi skulle nødfutte det hele af. Vi havde besøg af en fyr fra himlen tidligere, der, som den her sø blandt andet også hører under. Og han forklarede, at selvom der ikke er bålforbud nu, så er der alarmerende brandfare, så vi skal være meget forsigtige, når vi tænder bål. Måske kommer der et totalt bålforbud i løbet af weekenden, så nu må vi se, hvad vi gør der. Som man kan se, så er det et meget uvejsomt skovstykke, vi er kommet frem til. Den retning der ligger vandet, hvor jeg kommer fra. Men jeg synes ikke, det er forsvarligt at tænde bål i det tørre græs nede på kysten. Så nu prøver jeg lige at bestige den bakke, som ligger lige ud til vandet. Og så må vi se, hvad vi finder deroppe. Efter undergrunden og brandfaren at dømme, så tror jeg, at det bedste er, at jeg finder et sted at lave mit bål først. Og så finder jeg et sted at gøre af min hængekøj senere. Indtil videre der er det her det bedste og sikreste bålsted, jeg har fundet. Der er en stor klippe, hvor der ligger lidt tør mos ovenpå. Men hvis jeg fjerner tørven og mossen, så burde jeg med rimelig sikkerhed og uden risiko for at sprænge den, kunne tænde et lille bål oven på den her klippe. Nu har jeg hængt min sav op på træet, sådan, så man kan se den fra afstand. For jeg har tænkt mig at prøve at gå lidt videre rundt. Og se for eksempel lidt derovre af, om der er noget spændende. Indtil videre ser det ikke ud, som om der er skide meget jord her omkring. Og det vil sige, at hvis jeg skal finde et rigtig egnet sted til at tænde bål, så skal jeg enten gå meget langt, eller tænde det oven på en sten, der ikke er stor nok til, at man smadrer den. Nede på strand, eller ja, det er jo ikke strand, nu er jeg ved at sige strand, men nede i halmen dernede, der ville det være fuldstændig hul i hovedet at tænde et bål, fordi der er tørt græs alle vejen, og det ender med, at jeg bare får stukket ild på det hele. Det er selvfølgelig pissefedt, at der er masser af optænding og sådan noget, men det var ikke særlig smart i forhold til, at jeg helst ikke gerne skulle sætte ild i det hele. Hej igen. Nu har jeg fået overskuet vores nye sted at bo. Jeg er gået lidt rundt op i bakkerne bag ved at kigge på det. Og det endte op med, at jeg ikke kunne finde et sted, hvor det var forsvarligt at lave bål. Derinde bag ved træerne. Så kan jeg lige så godt lave det på en flad sten hernede. Fordi så er jeg også tæt på vandressourcen. Vandet er lige bag ved, hvor kameraet står. Jeg viser jer det lige om lidt. Bag ved mig, der har jeg desuden fundet et sted at hænge min hængekøj op. Jeg er sådan en lidt luksus survivor type, som dem jeg der har set grej-videoen, I ved. Nu bliver det tid til at prøve at se, om køjen den kan være over imellem de to træer herude. Nu sætter jeg lige på pause, fordi jeg skal lige have bundet nogle, barduner til tarpen af min nye snor. Som det hele det hænger der, så kan jeg lægge mig over og flyde over i hængekøjen, når jeg får lyst til det. Tarpen den er med vilje sat op, sådan så den kan slås tilbage her om dagen, når jeg ikke har brug for den. Og hvis jeg så får lyst til enten skygge eller læ for en eventuel vind, der måtte komme, så kan jeg folde den ned. Jeg skal også lige have lavet nogle pløkker til den, det gør jeg lige om lidt.
Og så kan, hvis I virkelig gerne vil se, hvordan man laver en pløk, så skal jeg nok vise jer det. Men ellers så laver jeg bare lige nogle pløkker, og så kan jeg plukke tarpen ned, når jeg skal sove, hvis jeg vil have lidt fred, eller hvis det skulle begynde at regne. Som man kan se på himlen, så er der lidt skyer. Men det skulle kun blive overskyet, det skulle ikke blive regn. Drejer vi lige tilbage på hammock igen, og min kæmpe biceps, eller sådan noget. Nu har jeg også taget myggenettet væk fra hængekøjen, fordi så kan jeg sætte mig over og bruge den som stol, hvis jeg har lyst til at få lidt sol på mit blegeskind eller noget i den stil. Indtil videre tror jeg beholder t-shirten på, fordi jeg skal være her i 3 dage, og jeg tror jeg får rigelige soltimer til at få sol på min endnu blegfede krop. Nu synes jeg, vi skal gå ned til fiskestenen, og så skal vi prøve at se, om vi kan fange noget. Om der overhovedet er noget aktivitet i det her vand. Nå, nu prøver vi lige at se, hvad det er, vi har fundet her. Det der, det ligner fiskeskind. På vej herud, der så jeg en rovfugl. Og jeg tror nok, den har revet et eller andet sted i umiddelbar nærhed. Men de der skæl, det betyder, at der er en rigtig god sandsynlighed for, at jeg også kan fange noget, jeg kan spise. Så nu vil jeg prøve at række en fiskestang til, og så prøver vi at se ad. Så har vi været her i et par timer. Jeg har fået sat lejr op. Jeg har også fået afprøvet fiskevandet. Jeg har også pumpet den første halve liter vand. Den første 1,5 liter vand, for det ikke skal være løgn. Jeg har også drukket den. Men som man kan se, så bager solen rimelig kraftigt. Så nu må vi hellere pumpe en liter mere. Det var fandme fis med lækkert at dyppe af den. Så har vi også lige solbrillerne på igen. Man skal jo passe på øjnene. Lige nu synes jeg faktisk, det er lidt irriterende, at der ikke var en flaske på som en del af udrustningen. Jeg havde ikke haft en ting med til at tage den med alligevel, den flaske der. Men hold kæft, hvor er det besværligt, at man kun kan pumpe vand op i den rådne gryde. Sådan. Nu tror jeg sgu lige, at jeg har fundet et hack til mit vandfilter. Indeni, der sidder nogle envejspakninger, sådan så den her cykelpumpe, den er i stand til at suge vand ind og presse vand ud. Indeni sidder der også et keramisk filter, som filtrerer alle ubehagelighederne, der kan være nede i vandet fra. Og for at den her cykelpumpemekanisme, den skal virke, så sidder der nogle envejspakninger. Og hvis man pumper for hårdt, eller noget i den stil, forklarede han i butikken, så ødelægger man de der pakninger. Og det havde jeg så formået at gøre, sidste gang vi var herovre. Jeg kunne ikke forstå, at den blev med at spytte halvdelen af vandet tilbage i søen, hver gang jeg trykkede. Men det er jo klart, hvis der ikke er nogen pakning til at holde på det. Hej alle sammen. Nu er klokken blevet 5:15, og jeg har så småt fået etableret lejren. Jeg har også prøvet at fiske lidt, men det har ikke rigtig givet noget resultat indtil videre. Grunden til, at vi er kravlet ind i hængekøjen, det er, fordi jeg har fået lidt meget sol i dag. Ikke sådan, at jeg er begyndt at blive skoldet, men jeg føler mig bare sådan lidt brændt oven i hovedet. Så jeg kan ikke få udrettet noget fornuftigt derude alligevel. Så jeg vil lige så godt lige blive inde i skyggen lidt. Jeg har husket at drikke, fordi vand er der jo masser af ude i søstykket lige ude. Uden for lejren. Det derinde, det er den tætte skov. Hvor der gror masser af blåbærbuske uden blåbær på. Og der gror masser af fyrretræer.
og en del birketræer. Alle træerne står mega tæt, og al jorden består af enten klipper eller tørv. Så det er en skovbrand, der venter på at ske det derinde. Det er derfor, vi er herude. Og her lidt senere, når vi skal ned og lave bål, så skal jeg vise jer, hvordan man kan gøre det, uden at der er nogen risiko for, at man sætter ind i det hele. Nu ligger vi lige lidt og venter på, at temperaturen den slapper lidt mere af udenfor. Sådan så hovedet har det lidt bedre. Jeg har fået masser af drik, men de store mængder sol, der har været i dag, det har ristet hjernen en lille smule, føles det som om. Så selvom jeg føler mig temmelig unødig ved bare at ligge her, når jeg ved, jeg burde save branden og alt muligt mærkeligt, så tror jeg alligevel, det er bedst lige at blive liggende lidt i flyde, inden vi skal have gang i noget brandesævning. Hvis jeg ikke fanger nogen fisk, så kan det være fuldstændig ligegyldigt med at tænde bål. Det skal jeg alligevel bare holde øje med, for at være sikker på, at det ikke spreder sig til det hele. Kan I se det tørre græs dernede? Det er akkurat lige så tørt som hø. Og det siger atju, og så brænder hele den kyst, jeg ligger på, hvis det er, jeg får stukket ild på noget af det. Det prøver vi lige at undgå. Fordi dels har vi lovet ham fra Kanocenteret Højt og Hellig, at vi passer på hans skov. Og så er det ikke særlig fed reklame for Danmark, når man kommer til Sverige. At man sådan lige har grillet, jeg ved ikke hvor meget. Han fortalte os, da han var at besøge os tidligere, at en af øerne heroppe, den allerede er udbrændt. Som i totalt udbrændt. Prøv at forestille jer dengang. Det man kan se her på den anden side, det er fastland. Men nogle af de små øer, der kan jo godt gå ild i en tørvebrand. Og så får de åbenbart bare lov at brænde ud. Indtil det er nemmere at få under kontrol. Måske. Skal vi bare se, den tarp der, den skal vi også lige have kigget på her om lidt. Lige nu ligger jeg bare lige og nyder brisen. Her ser vi så lydet indtil videre. Det er faktisk blevet meget godt taget i betragtning af, hvor ugunstige, lad os kalde dem det, forholdene er her omkring. Det tørgræs har jeg vist jer før. Det brænder formentlig som spritvævet papir. Men det får vi se senere, når jeg skal koge en kop fyrenåle-te, eller hvis jeg mod forventning skulle fange fisk. Der er eddermame dødt lige i øjeblikket. Nå, jeg er faktisk lidt glad for, at jeg har taget min hængekøj med, og ikke sat sig på, at jeg skal ligge på jorden. Ja, nu skal jeg prøve at se, om jeg kan vise det. På vej tilbage fra min lille gåtur her, for at se, om jeg kunne finde måske en endnu bedre camp location, end den jeg har, der så jeg en edderkop, der var ude at svømme i den her størrelsesorden. Eller cirka på størrelse med en mellemstørrelse tomatskive. Sådan en ville jeg ikke bryde mig om at have hverken ned i min sovepose, eller på mit liggeunderlag, eller faktisk nogen som helst steder i nærheden af mig. Så det er helt vildt lækkert, at vi hænger deroppe. Nu bliver jeg lige nødt til at gå ind og hvile hovedet lidt. Solen skinner stadigvæk rigtig, rigtig meget. Og jeg tror, det er en rigtig, rigtig god idé. Hvis det bliver ved med at skinne sådan, eller hvis solen bliver ved med at skinne sådan her de næste 2 dage, så tror jeg, jeg bliver nødt til at finde et andet sted. Nu skal jeg bare se. Det her, det er mit bålsted, fordi der er ikke nogen som helst andre steder. Det er bare nogenlunde forsvarligt at tænde ild. Så nu satser jeg på, at jeg kan tænde noget fornuftigt og holde det meget lille ude på stenen, I kan se herude. Og så på den måde holde det under kontrol, sådan så hele den her græsmark, jeg ligger oveni, den ikke futter af lige pludselig. Nu har jeg fundet en kop vand. Og så har jeg været over at klippe nogle små granbørger.
Ej, in all seriousness. Det der, det er fyreskud, og de skal blive til fyrenål te. Her om lidt, når jeg har vist jer, hvor brandfarligt det her peststed det er. Og det, i virkeligheden tror jeg slet ikke, det er nødvendigt med sådan en her stor bunke. Sådan der. Og så kommer her tændstålet. Det gik rimelig nemt, ikke? Sådan der. Nå, jeg koger min te, så kan I få et medkig, når jeg skal smage på den. Det bliver nemlig spændende. Som I måske kan se derude, så har jeg præsteret at sætte mit flåd fast i en åkande. Der sidder også en gummimejs på det der flåd, så nu vil jeg prøve at se, om jeg kan fiske det ind, og I kan lige få lov at se med. Persistence pays off, i hvert fald i det her tilfælde. Flåd og gummimejs og hektar og... Nej, det er vi glade ved. Det er vi faktisk glade ved. Så har vi tændt bål der, hvor det kan lade sig gøre at tænde bål på det her lortested. Og ja, jeg sagde lortested, fordi ja, jeg er en lille smule utilfreds lige nu. Jeg har klaret inden for de sidste 1,5 time og sætte mit flåd og min krog fast nede i en af åkanderne. Den har jeg så fisket op igen. Så fred med det. Så har jeg jogget min buksvåd herop til. Og det her det er det eneste sted, der er sendt bål. Jeg ville have sat stor pris på et bålsted, som kunne være inde på land. Sådan så det kunne lade sig gøre til en ordentlig bål, jeg kunne sidde og som nogenlunde ved siden af, i stedet for det her, hvor der er vand imellem. Hold kæft, det er irriterende. Men på den anden side gider jeg heller ikke have hele Skånes brandkorps rendende. Nu vil jeg koge mig min grannåle te og nyde den og føle mig som en rigtig frilufts survivor hippie. Eller hvad fanden vi nu skal kalde det. Det var virkelig, virkelig ærgerligt, at jeg ikke stod og filmede lige før. Mens jeg stod og kastede med spinneren derovre. Jeg fangede sådan en fin lille ørred. Desværre hoppede den af krogen, da jeg hævde den op af vandet. Mega, mega ærgerligt. Den havde ellers været perfekt aftensmad og måske også lidt morgenmad. Men jeg nøjes med min fyrenåle te. Og er glad, fordi nu ved jeg i det mindste, at der findes fisk ud i søen. De springer også gladeligt, de er bare ikke særlig vilde med at bide på min spinner. Små sataner. Men vi kan jo håbe, det bliver bedre på et eller andet tidspunkt i løbet af weekenden. Indtil videre savner jeg ikke rigtig noget. Mad lidt måske. Og ellers så savner jeg min damper, men det er jo fordi, jeg er nikotinjunkie stadigvæk. Mit bål det er meget lækkert. Nu jeg skulle prøve at få tørret de der bukser der. Det er ikke skide smart at træde ved siden af sin tredje sten.